Alex? Sorry, lille ven. Velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play her. Jeg har gravet det sidste ud hernede i vores slimefarm, hernede i slimefarmen. Der var nogle ting i loftet og i gulvet, og de her to chunks, de er faktisk begge to slime chunks, og de fungerer begge to. Så det er rigtig fedt. Jeg har også brugt min diamanthakke helt op. Den er fuldstændig slidt op og væk. Og jeg har ikke nok diamanter til at lave en ny. Det er lidt ærgerligt, men lad os lige prøve op og se. Elevator, hvad hedder det? Vandelevator musik. Kan vide, hvordan det lyder? Jeg ved det ikke. Se, hvad er det ved at være? Okay, så med hensyn til det her med, at Minecraft det ikke kører særlig godt version 1.14, så kommer der, der er et pre-release ud til den næste fix af Minecraft, hvor de har fikset nogle af de her problemer, og der er også andre problemer. Så vi bliver her på det her område, vi explorer ikke verden, fordi jeg tror vi bliver nødt til at vente til spillet kører lidt bedre. Sådan. Så, men jeg har min hakke hernede, I kan se, den har to durability tilbage, og jeg har kun to diamanter tilbage. Så vi bliver nødt til at finde nogle flere diamanter, men jeg kunne også godt tænke mig at lave en mobfarm, altså en til almindelige mobs, hvor vi kan få ikke kun slimes, men også creepers og skeletons og zombies og endermen og hekser og alt det hele. Og min slimefarm, den er dernede, lige dernede under i det her område, så jeg tænker på at måske lave noget her alligevel. Og hvis jeg så lyser de her op, de her bjerge vi er ved, med fakler over det hele eller på en anden måde, jeg tror at fakler er nok den eneste måde, så burde vi få monsteren til at spawne herude og ikke op på bakken, fordi der er garanteret en masse mobs, der spawner over det hele her. Så det skal jeg have gjort noget ved, så jeg skal have lavet en nem måde at komme derop på. Så ej, hvor de larmer. Så jeg har breedet nogle flere af dem der, men jeg har stadigvæk ikke fået carrots og potatoes. Men det må vi komme til. Og jeg er i gang med at lave noget smooth stone her. Hvordan går det? Der er en masse af det, der er færdigt, og en masse jern, der er færdigt. Havde jeg ikke noget mere? Jeg fandt dernede. Jo, en af dem der. Sådan. Det kan være, vi skal prøve at lave den der, hvad den hedder. Vi skal lave den der, der koger ting hurtigt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge til den. Det vil jeg lige finde ud af. Okay. Lad os se, det vi skal lave, det er, vi skal lave de her nye furnaces, altså de her nye ovne, som vi kan bruge til forskellige ting. Så hvis vi lige laver to ovne, sådan, så burde den dukke op herover, den der blast furnace. Altså vi har smokeren, som er en ovn med træ rundt om, og den er til at lave mad i. Og så har vi en blast furnace, hvor er den henne? Den er der. Der skal vi nemlig bruge jern, en almindelig furnace, og så det her smoothstone her. Sådan. Og så kan vi også lave noget, der hedder en barrel. Så hvis vi tager en af dem her og laver om til dem. Boop. Så burde barrel dukke op her nu, fordi nu har vi tingene, den skal bruges til. Har vi? Eller skal vi bruge flere? Men hvordan er det nu? Det kan være, vi skal gøre sådan her. 5. Jeg tror ikke, det er nok. Vi skal nok have 6 af dem. Var det ikke noget med, at vi skulle gøre sådan her, og så sådan? Og så sådan der. Ja, så har vi en barrel. Okay. En barrel, den er lidt speciel, fordi hvis vi for eksempel placerer den der, så kan du åbne den ligesom en almindelig kiste. Og den åbner ligesom med en låge her. Hvis vi tager den og stiller den på den anden vej rundt. Det var ikke det, jeg ville. Jeg tror, vi skal prøve at gøre det sådan her. Ja, sådan. Så kan man se siderne på tynden der, og så åbner den. Og den åbner også, selvom der for eksempel er en blok ovenpå. Så hvis jeg stiller en blok ovenpå, hvis det her det var en almindelig kiste, så vil jeg ikke kunne åbne den nu. Men det kan du stadigvæk med en barrel, så den er lidt speciel på den måde. Så den er meget fed. Så har vi nu de her furnaces her. Lad os se, vi har en smoker. Det var blast furnace. Og så smokeren. Og blast furnace, den bruges til at koge for eksempel det her. Så hvis vi smider det her ind i. Boop. Og så noget kul, så koger den, eller brænder de her ting hurtigere, hvis det er metaller. Du kan ikke lave enten metal herinde i. Den laver ikke flere, altså du får ikke lov til at lave mere end 8 med en kul, men den gør det hurtigere. Og den her over, den er til at lave mad i, og den gør det også hurtigere. Så det er nogle af de nye blocks her, de er ret fede. Jeg tror, jeg vil sove, rydde op i mit inventory, og så lige finde ud af, hvad vi skal lave i dag. Der er lige noget andet her, jeg gerne vil prøve. Så vi lige laver en af dem her. Jeg skal nok lave to i virkeligheden. Sådan. Og så laver vi dem om til sådan nogle her. Det hedder hoppers. Således. Og så skal vi lige lave noget af det her om til træ.
fordi så tror jeg nemlig, vi kan gøre sådan her. Og sådan her. Ja, se, så får vi det, der hedder en komposter. En komposter her. Og den kan vi, vi skal lige lave en kiste mere. Så kan vi nemlig prøve noget her, som jeg ikke har prøvet nu. Jeg har ikke leget med alle de her nye ting. Så hvis vi lige tager vores kiste først, og stiller her. Og så tager vi en hopper, der peger ind i den. Og så tager vi komposteren. Boop. Og så tager vi en hopper, der peger bare ovenpå. Sådan der. Og så i den her, så burde jeg kunne smide... Lad os se, jeg har en masse. Det her er rotten flesh. Hvis jeg putter noget ned... Vi kan lige prøve at fjerne den her, så vi kan se i første omgang, hvordan den fungerer. Hvis jeg putter et eller andet, der kan kompostes ned i den her, kan jeg ikke bruge det her af? Jeg tror, jeg kunne bruge rotten flesh. Det kan være, det skal være... det skal nok være naturmaterialer. Havde jeg ikke nogen... Og vi har nogle blade herovre. Lad os prøve med de her blade. Jeg troede, vi kunne bruge rotten flesh, men det kan vi ikke. Så hvis jeg putter blade i her, ja, se, så bliver det lavet om til kompost. Og så når du har nok kompost, så forsvinder det. Sådan. Og så bliver det lavet om til bone meal. Og det, du så kan gøre, det er bare, at vi kan gøre sådan her. Boop. Og så kan jeg sådan set bare smide det her deri, sammen med de andre her. Og andre ting, du har lyst til at lave om. Saplings og blade og alt muligt. Så kan du bare smide det her ind i, og så står det bare lige så stille og bliver lavet om til bone meal. Og det kan du så bruge her til at få dine crops til at vokse. Boop, boop. Og så kan du høste. Og det er en måde, du kan få bone meal på, hvis ikke du har en, hvis ikke du har en skeletfarm eller en eller anden måde at skaffe en masse bone meal på. Jeg troede, jeg trådte på den der, det gør jeg ikke. Så kan den her bare stå lige så stille og lave bone meal til os. Hvordan går det her op? Det går stille og roligt. Og det bliver bare puttet ned i den her. Nogle ting er bedre end andre at putte i, men det må man sådan finde ud af efterhånden. Eller slå det op på wiki-siden. Altså Minecraft Wiki, hvor der står forskellige informationer om spillet. Det er der, jeg slår ting op nogle gange. Så. Hvad er det for en lyd? Var det den her? Den siger lyde, jeg ikke er vant til. Der er så mange nye lyde i Minecraft. Det er ret fedt, faktisk. Det kan være, det snart er på tide, at vi laver en bue. Havde jeg ikke noget string? String? Jeg er god til at sige string. Okay, så laver vi en bue. Den var der. Og så har vi 10 arrows. Det er godt nok ikke ret meget, men det er der ikke lige noget at gøre ved. Den der sidste pind skal vi lige have væk. Og vi skal have det her herinde igen. Jeg kan godt lide at rende rundt med lidt jern på mig, fordi hvis min hakke går i stykker, så gider jeg ikke, at jeg skal løbe op for at lave en ny. Men vi har faktisk ikke ret meget træ, så vi er nødt til at gå over og hugge noget herovre. Jeg har lavet en lille... Jeg har bare hældt en spand vand ud her, fordi så er det nemmere for mig at komme ned. Men specielt er det nemmere, når jeg kommer tilbage fra at have været herovre og hugge træer. Og så plejer jeg faktisk, når jeg svømmer forbi, så plejer jeg at gøre sådan her. Og så når jeg kommer tilbage fra at have fældet træer og replantet dem, så samler jeg det her op. Sådan. Nu ligger det bare her på overfladen. Au. Ja, ja. Jeg har ingen grund til at tage den der ene med. Fordi nu kommer det langsomt op til overfladen. Hvis du trykker F3 og B, så kan vi se, hvor alle de her items de er. F3 og B igen. Så, men nu løber jeg lige herover, fælder nogle træer. Jeg tror, jeg har fået ordnet det sidste herover. Ja, jeg har fået ordnet det her med glasene. Det gjorde vi sidste gang. Så jeg vil lige fælde nogle træer, og så kommer jeg tilbage. Nej, se nu her. Det var da dejligt. Så kan vi få lavet en ny hakke. Når du først har skiftet til diamant, så synes jeg, det er svært at gå tilbage til jern. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men jeg synes i hvert fald, det er svært at skifte tilbage, når du bliver vant til noget, der er lidt hurtigere. Så jeg er bare lige nede for at se, om jeg kan finde lidt flere ressourcer. Jeg mangler faktisk det vigtigste, jeg mangler. Jeg var nede og tjekke, om der var spawnet noget her. Det var der ikke. Det vigtigste, jeg mangler, det er faktisk lapis til at enchant med. Så det er faktisk det, jeg går og kigger efter. Men nu fandt jeg der nogle, nu fandt jeg nogle diamanter, så kan jeg lave mig en diamanthakke. Det tror jeg lige, jeg vil gøre. Se, men har vi ikke en... vi har ikke et crafting table hernede. Det skal vi da have. Det skal vi da have. Der. Okay, så kan vi bare stille derover. Og så kan vi lave en diamant hakke. Yay! Og jeg vil gerne enchant den også. Men det må altså lige komme, når jeg finder noget lapis. Indtil nu, så er det bare lidt hurtigere. Ej, hvor dejligt. Okay, det her er da pænt heldigt. Nu skal I prøve at se. Jeg skal lige sætte de her op. Hvad er det for nogle lyde? Syret. Men se, hvad jeg fandt her. Det her, det er bare dejligt. Flere af de her, og så noget lupis her. Kan vi vide, om der er mere lupis? Jeg kalder det altid lupis, bare for sjov. Nå, det ser ikke sådan ud, men vi fik
12, så nu skal jeg op og enchant nogle ting. Det var da dejligt. Boop. Så det vil jeg lige gøre. Så kan vi også få testet den her, den her blast furnace. Guld. Sådan. Og lad os lige prøve at tage dem ud igen, faktisk. Og så prøve at tage en af dem her herover. Jeg vil lige prøve at sammenligne dem. Du der, blomst. Gå lige væk. Hov, nej. Det var ikke der, jeg ville stille dig. Jeg ville stille dig. Vi kan bare stille den ovenpå. Sådan. Så har de vist tre ovne, der findes her. De her Oxide Daisy. Der er blomst over det hele, fordi det her det er sådan en flower biome. Så lad os prøve at se, hvis vi tager... Den der, den er ikke færdig med at brænde. Men hvis vi putter en ind i der, og en ind i der, og så siger vi jern og guld. Go! Så kan vi prøve at se, hvad for noget. Se, den er færdig med en nu, og den er ikke færdig med den første endnu. Der. Så er den færdig med nummer to. Og I kan nok se, at den her, den er meget hurtigere, den her blast furnace. Men ulempen er, at du kun kan smelte metaller i den. Så det er selvfølgelig lidt uheldigt. Lad os prøve at se, hvad vi kan få på den her. Efficiency 1. Hvad var det, jeg havde på den anden? Det havde jeg også efficiency 1. Okay, så hvis vi nu tager den her, og smider efficiency 1 på den. Sådan. Og så den her, den får vi power 1 på. Det får vi altid. Så har vi... Så kan vi nemlig måske combine de her to. 4, og så får vi efficiency 2. Yeah! Yeah! Fordi, hvorfor ikke? Sådan. Jeg tror, det var det. Og så den her, den er kommet til 5, og den her, den er færdig nu. Hov. Så den er noget hurtigere, den her blast furnace. Det er fedt nok. Ja, ja. Okay. Ham her er Steve, vi spiller. Altså ham her, karakteren her. Han har nogle fantastiske egenskaber. Blandt andet, han kan svømme op af et vandfald. Det er spektakulært. Jeg tror ikke, der er nogen i verden, der kan ud over ham her gutten inde i Minecraft. Så jeg vil gerne helt deroppe på toppen. Og ja, den måde, jeg vil gøre det på, tror jeg, det er, at jeg vil prøve at stable det op med sand. Det vil sige, at jeg skal finde en hel masse sand et eller andet sted. Og jeg stod lige og kiggede. Og den ø herude, der tror jeg, jeg tror ikke, den gør nogen noget godt. Så jeg har lige, jeg har craftet mig, som I kan se nede med min hotbar. Jeg har lavet mig en, en diamantskovl. Lige se, om der er noget interessant hernede. Jeg elsker, at de har lavet om på havene i Minecraft. At der rent faktisk er noget i havet nu, så det ikke, så det ikke bare er ingenting, ligesom det var før. Så jeg tror, at vi går herud, og så vil jeg mine hele den her ø væk. Og så kan vi nemlig burde, at vi kunne komme op på toppen der, og så vil jeg hælde en spand vand ned, som ender hernede, hvor vi bor. Og så burde jeg kunne komme op og ned rimelig hurtigt. Så det vil jeg gå i gang med. Jeg skal lige først skovle alt det her væk. Hvis nu havde efficiency 4 på den her, så ville det være bedre, men så langt er vi ikke kommet endnu. Vi har ikke nok sugarcane, vi har ikke nok læder, så vi må tage tingene lidt ad gangen. Det... Hej. Du kom lige snigende der, jeg så dig slet ikke. Vil du være med til at grave sand op her? Hvis nu her, hvis du låner min skovl, vil du så hjælpe mig? Du der, hallo? Marker, vil du? Nej, okay. Jamen, så gør jeg det selv. Kan du ikke... Sådan, tak. Lad være med at forstyrre mig. Så graver jeg noget sand nemlig. Jeg tror, jeg har fundet en måde at lave en drowned farm på her. Fordi de vil gerne op og spise mig, så der kommer en mere der. Men de har ikke lyst til at gå op af vandet og gå på det her. Så de bliver nede i to dybte vand, så de har hovedet under vand. Prøv at se. De har stået herovre længe. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har bare slået lidt om ham, der havde åbenbart ramt før. Men de kommer ikke herop til mig. De bliver derude. Så jeg kan bare gå her og poke dem med mit svær. Og de kommer ikke over til mig. Det er meget underligt. Oh well. Jeg ved ikke, om de smider noget godt, nogle af dem. Men det er lidt skægt. Det har jeg ikke lagt mærke til før. Jern. Gimme, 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 gimme. Kan I se noget? Jeg kan ikke se noget. Sådan. Så jeg taget det meste af øen her. Den her ende, kan I se. I kan se der i vandet, hvor øen den gik ud til. Så jeg taget det meste. Det er ikke til at være i fred i vandet længere. Jeg elsker det. Kom her. Dø. Sådan. Og så for øvrigt, når I er i vandet, så husk at svøm, altså hvor I går i den her mode, i stedet for at I er i den her mode. Fordi du er meget hurtigere, når du svømmer, og det gør dig ved at trykke på kontrol, når du er under vandet. Så det er en meget hurtigere måde at komme frem på, end... Jeg tror, båden er hurtigere, men ikke med ret meget. Nu vil jeg lige tilbage med de her ting. Hov, se der. Ja, se der kom en zombie, der faldt ned deroppe fra. Så de spawner herovre, det skal vi have dem til at lade være med. Kan du holde op med det? De... Zombie-mand. Sådan. Der er nogle forfærdelige bandeord, jeg kan her, kan I nok høre. Ej, vi skal ikke bande spillet. Spillet gør, hvad det har fået besked på.
af de rare folk ved Mojang, der laver det til os. Så nu vil jeg lige sove, og så vil jeg se, om jeg kan stable mig hele vejen derop, og så skal vi have... Det er nogle weird lyd. Og så skal vi have nogle... Så skal han spande vand med deroppe og se, hvad der sker. Sov! Jeg står og kigger op her, og der er ligesom sådan en... En tange, eller hvad man skal sige, der stikker ud derop. Og jeg tænkte, at hvis jeg nu kunne få... et lille vandfald. Jeg tager to spande vand med derop, så jeg kan lave noget ind i kilde. Og så får vandet til at løbe ud over her, så burde det lande her omkring et eller andet sted. Så jeg tror bare, jeg stakker op. Vi skal gøre det et sted, hvor vi kan fjerne sandet igen bagefter. Det kan vi her. Så jeg stakker bare hele vejen op her. Og så prøver vi at hælde noget vand ud over. Og så burde det lande her på træet og løbe ned og lande ned i havet. Det kunne være cool. Så det vil jeg lige gøre. Så er vi ved at være der. Jeg tror aldrig, jeg har været så højt op i Minecraft før. Okay, vi skal lige have nogle andre blokke end sand, som bare falder ned. Det var to, over 2,5 stakke for at komme herop. Hvor er vi egentlig ved? Vi er ved Y242. Så 10 blokke mere, så har vi i toppen af verden. Det er da helt vildt. Okay, men lad os prøve at se, hvis vi hælder vand ud over... Hvor er vores ting? De står dernede. Så hvis vi hælder vand ud over... Det er lidt svært at se her, men lad os bare prøve. Jeg må hellere lige gøre sådan her. Se om vi kan komme herover. Det er lidt lidt farligt sted at futte rundt herop. Det var meget mandigt. Bekymret lyd. Okay. Hvor har vi henne? Træer der og derude. Så vi skal nok se om vi kan gøre det her uden at destruere øen alt for meget. Fordi jeg kan egentlig meget godt lide, hvordan den ser ud. Så hvis nu får vandet til at løbe ud herfra. Sådan her. Og så beholder det der. Og så det kan løbe ud over den her blok. Så vi gør sådan her. Vi kan lige plante blomsten derovre. Sådan blomst. Og så boop. Og så lad os prøve at se, hvad der sker. Jeg skal lige ud herfra. Hvor ender det mon henne? Jeg tror ikke, det andet at gøre, end at hoppe ned og finde ud af det. Stiller vi lige den der. Vi gør sådan der. Så det ser ud, som om det kommer ud af siden på bjerget, ligesom en kilde eller sådan noget. Tror jeg, vi kan hoppe ned og gribe fat i den der vandting dernede? Det ved jeg ikke, om vi kan. Hvor kan vi hoppe ned i vandet henne? Kan vi gøre det herovre? Her måske. Okay. Geronimo! Okay. Sikkert hop. Kan vi se, hvornår vand... vand det kommer ned der. Jamen, det er fint nok. Det skyllede nogle ting væk, men det kan vi godt leve med. Okay, så burde jeg kunne svømme op ad her, og op ad den her. Og op her fik vi ødelagt noget. Ikke rigtigt. Det landet... det er meget godt. Det kan vi godt arbejde med det her. Så burde jeg nemlig kunne gå i svømmemode, og så svømme hele vejen op igen. Ja, se nu der. Oh. Det er perfekt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg nynner. Jeg skal op igen. Ses! Jeg fik lige en idé til noget, vi skal prøve. Nu skal vi først lige have det her tårn væk. Jeg ved, om jeg kan hoppe over i den der. Og så... Hop. Kan jeg gribe den her? Ja, så jeg kan gribe den på vej ned. Det er meget smart. Okay. Nice. Okay, så skal vi lige ned og fjerne den her. Okay, så vi gør sådan der, eller sådan. Det er altid sket, når det her sker. Jeg tænker, at jeg vil prøve at lave en... hvordan kommer jeg op herfra? Hjælp! Jeg sidder fast. Hvordan kommer vi op herfra? Jeg skal op og have det her jord, eller det her sand. Okay, hvor meget er der lige? Og det hele det hopper af, fordi det lander oven på en fakkel. Det er det, der er tricket her, hvis ikke vi er klar over det. Vi sætter lige sådan en der igen. Og så skal vi herover, fordi så vil jeg nemlig prøve at lave... Hvis jeg kan huske, hvordan... Det er længe siden, jeg laver ikke så meget redstone. Så hvis vi tager en af dem der... Og så skal vi have... Noget træ... Kan vi så ikke lave nogle pistons? Det kan vi nemlig. Okay, og så har vi også... dem her.
Så kan vi nemlig lave dem om til sticky pistons. Ja. Okay. Vi laver bare dem begge to. Og så tager vi det der med op. Så skal vi have nogle hoppers. Og så vil jeg lave sådan en lille circuit derop. Så kan I prøve at se, hvad det kommer til at gøre. Så jeg skal lige craft nogle redstone ting. Og så skal jeg svømme derop igen. Og så skal vi se, om jeg kan få det til at fungere. Ses lige om lidt. Okay, det jeg tænker, det var, at hvis nu tager den der, og så fjerner den her. Jeg har ikke planlagt det her endnu. Nu må vi prøve at se, hvordan det går. Så vi tager, sætter den derover. Sådan. Og vi laver en, vi kan prøve bare med sådan en her først, og se om det her det virker. Bup, bup. Vi skal nok lige tage den her væk. Sådan. Og så, så løber vandet ud, og når jeg gør den der igen, så stopper vandet. Okay, det var det, jeg ville. Så nu skal vi bare finde ud af en måde at skifte, at den her den får strøm eller ikke strøm. Det er den her sticky pistons, der er her. Og jeg har lavet et par hoppers her, og jeg har lavet nogle comparators. Så lad os prøve at se, om jeg kan huske, hvordan man gør det her. Så vi skal have to hoppers, der peger ind i hinanden. Det her det er en Etho hopper clock, jeg vil prøve at lave nu. Okay? Og så ved siden af den, hvordan er den nu? Så skal vi have, ud fra dem her, der skal vi have comparators. Og der skal du bruge quartz. Det var heldigt, at vi tog noget af det, sidst vi var i Nether. Så skal vi have et crafting table. Sådan. Det stiller vi herover. Og så skal jeg have, hvad er det nu, jeg skal have nu? Nej, jeg skal have nogle redstone blocks. Jeg skal i hvert fald have en. Okay, og de her, de skal gå ind i en blok. Vi tager bare sand, fordi det har vi. Okay. Og der skal være redstone dust på den her, tror jeg nok. Der. Hvis jeg husker korrekt. Hvis jeg nu lægger et item her i, putte min lever her i, så skifter den fra side til side nu. Kan I se det? Fordi det her item, det futter frem og tilbage mellem de her to hoppers. Og så tænder og slukker de den her comparator, den tjekker, hvad der er i hopperen, sender signal ind i den her, som sender det herover. Så vi skal nok have det her over i den anden side i virkeligheden. Ja. Okay, så hvis vi tager den her, den skal være her i stedet fra. Så vi gør, vi skal have det her signal over på den anden side. Tag lige den der er væk. Åh, oh, det var ikke meningen. Åh, pyt med det. Og så tager vi den her. Den sætter vi der. Og så putter vi sand i her. Og så putter vi redstone der. Og der. Og så tager vi den der væk. Den skal vi ikke bruge alligevel. Og så skal vi nemlig have en piston. Sådan. Som kører frem og tilbage. Kan vi gøre sådan her? Hvorfor kan vi ikke det? Hvorfor kan den ikke power den her? Så kan det være, at vi kan gøre, lad os tage den der ud for nu. Vi skal have strømmen over til den her over, og så skal vi have vandet til at komme. Vi skal flytte den her faktisk. Vi kan flytte den en længere herover. Og så her. Okay, som jeg sagde, så har jeg ikke planlagt det her. Sådan. Så kan vi tage strømmen herfra. Jeg tror bare, vi kan gøre sådan her. Yep. Okay. Så kan vi godt fylde det her op igen. Skal have nogle frakler herop. Flere frakler. Sådan. Og så burde vi sådan set bare kunne hælde vand i det her hul, og så sige, lad os prøve at smide 51 af dem her i. Så vil vandet tænde og slukke 51, det er nok for mange. Lad os gøre sådan her. Hvad blev den forvirret over nu? Ej, jeg skal have en, der skubber den væk igen. Jeg skal have en almindelig piston. Det tror jeg, vi kan lave. Så hvis vi, hvad mangler vi? Hvad mangler vi for at lave en piston? Vi har jern. Vi har ikke noget jern med her. Har jeg brugt alt mit jern? No! Nu skal jeg hele vejen ned igen efter mit jern. Bande. Lad os lige, vi kan tage nogle af dem her, så vi ved, hvad for en der er. Sådan. Og nu skal jeg ned efter mit jern dernede, og så skal jeg hele vejen op igen med en piston. Okay. Høde! No, jeg glemte at hoppe! Okay. Okay, lad os se, om det her det duer. Nu fik jeg lavet min piston her. Og så skal vi stille den derover. Og så burde de her begynde at køre frem og tilbage. Så skal den der, det er den der over, der skal være en.
Hvorfor tog den ikke den der med? Skal det her være en almindelig piston? Jeg kan aldrig huske, hvordan det er, vi gør det her. Lad os prøve at tage nogle af dem der. Den tog den ikke med tilbage. Sig mig, er der ikke? What? Hvad sker der? Det er ikke helt sådan, at den plejer at fungere. En af dem skal være en sticky piston. Så kan jeg bare ikke huske, hvilken en af dem det er. Så nu stoppede den her. Er det den her over, der skal være en stik i pisten, eller er det den her over? Jeg vil ønske, at jeg var bedre til redstone. Det vil jeg virkelig. Fordi nogle gange kan det være fedt nok at være god til det. Og vi skal nok ikke stå hernede, når vi putter noget i. Hvorfor den her, den låser den her hopper? Den skal være, den ikke skal være ved siden af den her. Altså, det her, det duer ikke. Jeg bliver lige nødt til at rode med det her, fordi jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan det er, jeg gør. Fordi det er så længe siden, jeg har lavet de her. Jeg er ret sikker på, at det er sådan her. Ja, jeg er tilbage lige om lidt. Jeg tror, der er et eller andet galt med redstone. Jeg kan simpelthen ikke få det her til at fungere. Jeg har kigget på forskellige tutorials, ting jeg selv har gjort tidligere, og der er ikke rigtig noget, der hjælper. Så når signalet det kommer herover, når den er færdig med at flytte dem alle sammen, så skubber den ikke. Se, den der, den trækker bare den der tilbage. Skal de begge to være sticky pistons? Er det derfor? Er det fordi, de begge to skal være sticky pistons? Det kan være det derfor, at jeg bare har lavet en dum fejl her. Okay, lad os prøve igen. Se. Tag dem ud af der. Lad os se, hvad der sker. Ah, de skal begge to være stikke pistons. Ah, okay. Der er det mig, der er dum her. Okay, så kan vi bare tage... Så tager vi den der igen. Sand der. Samle alt det her op, og så her. Ja, se, så har jeg lavet den høj, så de er ovenpå, i stedet for de foran her. Okay. Så skal vi sådan set bare have... Den her. Skal lige være med... Hvad er der her i? Og der er redstone. Jeg skal lige være med at hælde vand ud over det hele her. Men hvis vi nu tager... Kan vi ikke bare sætte den her her? Sådan. Så skal vi have signalet herovre fra. Hvor kan vi tage det hen? Vi skal tage det herfra måske. Kan vi gøre sådan her? Ja. Så klipper vi vandet over. Okay. Skal vi gøre det oftere måske? Hvor mange er der henne? Lad os prøve at gøre lidt oftere. Det lykkes. Jeg er redstone geni. Det er jeg virkelig ikke, men okay. Jeg har været smart at lave en ekstra måde at komme ned på her med den her vandkilde. Lad os prøve at se. Jeg ved ikke, hvor den her den lander henne. Okay, men det er vel også fint nok. Men nu burde det sådan her... Ja, så her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det her det kunne være skært at gøre. Men nogle gange, så skal man ikke tænke over, hvorfor man gør tingene. Man skal bare gøre det, fordi det er sjovt. Det her, det kommer nok til at skabe en masse lag. Men det ser da lidt morsomt ud, gør det ikke? Det synes jeg i hvert fald. Okay. Så, nu vil jeg stoppe med at sætte og slås lidt med her længe nok. Fordi jeg er en klovn til redstone og sådan noget. Så jeg vil smut for i dag. Tak, fordi I skriver de søde ting i kommentarerne. Sidste gang... var det chips, og det var rigtig fedt, at I gad at skrive det. Så måske I kan finde på noget andet at skrive i dag. Hvad skal vi sige? Hvad er jeres, yndlingsfrugt? Jeres yndlingsfrugt? Lad os prøve det. Jeg tror, min er jordbær eller banan. Jeg elsker jordbær og banan. Så, ja, men jeg vil stoppe for nu. Kan I sige farvel til alle de søde får her, og grise og køer. Jeg har ikke nogen grise endnu. Og så vil jeg smutte for i dag. Tak fordi du så med. Så kan vi stå her og kigge på vores fine vand, der kommer faldende ned. Jeg er et redstone geni. Vi ses næste gang. Hej hej.